Jon, lige en sjældent start for dig i målet i dag. Fremragende kamp for din side. Hvordan var det at være derinde igen? Det var dejligt. Det var rigtig dejligt at få en kamp igen. Det er svært at gå i en lang periode, ikke, at spille og bare sådan, ja, håbe på, at man kan få en chance. Ikke? Og det er klart, vi har haft en masse vigtige kampe. Så for mig at skulle vente, det er jo selvfølgelig hårdt, men man tager sin rolle på holdet. Så man må bare håbe og vente, og det kom i dag. Det var dejligt. Du stod også ude i Rødovre, hvor du også kommer ind og står en rigtig god kamp. Det må trods alt give lidt ro i omklædningsrummet, at de ved, at bliver det nødvendigt, jamen, så kan du komme ind og gøre det arbejde, som du bliver bedt om. Hvordan ser du kampen i dag? Jamen, det er rigtigt nok. Det er klart, at som spiller på holdet, så vil man gerne have, at begge målmænd er klar. Så det betyder også meget for dem, den her kamp. Jeg kan komme ud og vise holdet, at de godt kan stå bag ved mig også, hvis der skulle ske noget. Ja, den her kamp, den er lidt rodet i starten. Jeg synes, de får mange chancer til på mål. Vi har lidt svært i vores egen zone. Og det gør, at det svært, at de får en chance inden for et mål meget tæt på mig, og det er skide ærgerligt. Men ellers så synes jeg, vi kommer godt ud af det i anden periode og kommer godt igen. Og så også i tredje periode. Og så er det selvfølgelig ærgerligt de sidste 2 minutter. Så. Ja, du kan jo ikke, jeg formoder ikke, du kan se den puk, der kommer flyvende der for Blue Line til sidst. Hvad havde I snakket om i den der time-out, hvor I så har 2 minutter tilbage til at prøve at gå ud og hente en mål? Jeg når simpelthen ikke at høre, hvad han siger. Andet end jeg bare skal høre, hvornår jeg skal gå ud af målet. Det er det eneste. Så det hører jeg ikke. Noget af det, I har en kamp tilbage her i grundspillet, noget af det, I måske skal ud og arbejde på, det er lidt i egen zone. Er du enig om det? Ja, 100%. Det er det, man vinder og taber kampene på, det er i egen zone. Det er vigtigt for os, at vi får etableret et godt defensivt spil. Det er noget, som man man vinder kampe på. Jo. Altså, det er vigtigt at kunne holde dem ude for nogle store chancer. Og sådan nogle chancer, som vi giver dem i første periode, det er ikke noget, som vi kan bruge til noget i playoff. Det er ikke acceptabelt for vores side. Så det skal vi arbejde på. Til søndag, ikke? Tak for tiden, Jon, og så held og lykke resten af vejen.